Det er sommer i Danmark, og jeg er på en dejlig vandretur i Dyrehaven ved København. Jeg er tæt på bakken og Kirsten Pilskilde. Jeg er som altid godt tør i halsen. Vand er glimrende, men Monique kan finde lidt godt øl på bakken. Hov, der står min gamle ven Jørgen Sigurdsson ved kilden i ført sære gevandter. Kirsten Pilskilde. Ja, det var jo den her salige kvinde ved navn Kirsten Pil, som i det herrens år 1583 farede vild inde i den her mørke skov. Hvad hun lavede her, det aner vi ikke. Nogen ud kunne hun ikke finde. Satte sig på den lille høj, der var op frem, og bakken sprang der en kilde i arms tykkelsestråle og viste Kirsten ud af skoven igen. Dette måtte intet mindre være et mirakel. Derfor har vi det her sådan helsebringende kildevand herude i Dyrehaven. Kilden genopdages i 1730'erne og restaureres. I en lindstrøm fra København drog folk til den helbredende kilde, og man drak vandet og håbede på, at det kunne afhjælpe alverdens dårligdomme. Til gengæld skulle man lægge en mønt i en pengeboks for at vise sin taknemmelighed. Pengene gik til oprettelse af et hospital i Gentofte og Lyngby. Pengekassen er her stadigvæk. De tre sommeruger omkring Sankt Hans blev kaldt kildetiden, og på den nærliggende bakke ved den smukke kildesø dukkede gøjlere, linedansere og spillemænd op med telte og båder. Og det vil sige, at Dyrehavsbakken vokser op omkring kilden her. Det gør den faktisk. Fordi det er jo rygtes jo. Derinde midt bag voldene inde i Københavnstrup der i 1700-tallet, der kaldte man jo drikkevandet den brune ålesuppe. Så det var ud i den grønne skov, væk banden fra voldene der, og kom ud og få noget helsebringende kildevand. Nogle gange hjalp det jo for at skylle kroppen lidt igennem måske. Andre gange så gjorde det ikke så meget, men det gjorde jo så, at der kom en masse mennesker. Og derfor var der nogen, der øjede chancen på at sige, her kan vi godt sælge noget til alle dem, der kommer i skoven. Godt. Man kan ikke bruge københavnervandet til andet end øl. Er det ikke rigtigt? Det var nemlig det. Altså, en ting var det, at det var helsebringende og gjorde noget. Men det gjorde ikke festen festligere jo. Så derfor var der en hurtig sjæl, der tænkte, vi sælger noget andet kildevand. Noget med procenter i. Hvis de lige var rar at holde med glasserbærelsen, så har jeg fået en dejlig, lækre sag her. Vi nyder en Herslev påskebryg på 6%. Det er en rigt maltet øl med en relativ høj humlebitterhed på 45 IBU. Næsten det dobbelte af en almindelig pilsner, som almindeligvis er på 25 bitter enheder. Den ravfarvede overgærede ale er smuk at se på og smager dejligt ved kilden og i det danske forår. Den flinke Jørgen Sigurdsson følger mig lidt på vej. Han er søn af en teltholder og styrer 10 forretninger herude, blandt andet spisestedet Elverdybet. Jørgen er en dygtig rundviser og historiefortæller. Der er adskillige ølsteder på bakken i disse tider med kvalificeret udskænkning. Nogle har mange år på banen, og et par er dukket op nogenlunde parallelt med den danske ølrevolution. Man kan tage en fornøjelig øltur på bakken. For en rimelig pris får man et smageglas og 9 smagekuponer til ølsteder på bakken. Tæt på skoven ligger Pølsekrogen, der i mange år var mødested for tørstige gæster på vej hjem fra friluftsscenen i Ulvedalen. Kroen er fra 1928. Dengang kostede fadølet 35 øre. Ja, det var tider. Her var altid sang og musik og bægerklang. Lige ved siden af kroen finder vi Høgkassen, hvor værtshusholderen Johnny Sørensen byder på et glas. Skål i den danske sommer. Sig mig en gang, Johnny, hvor længe har du haft det her værtshus? Mig og min kone købte det her. Det er 8. sæsonen, vi går i gang med i år. Okay. Og Høgkassen, det er da et dejligt og ejendommeligt navn. Hvorfor hedder det sådan? Det ligger sig sådan, så i 70'erne og 80'erne, der var noget, der hed Hø og Hakkelse, der spillede herinde. Okay. Noget revyhalløj. Yeah. Så det er navnet Høgkassen. I har musikalsk underholdning her? Vi har live musik på hver fredag, lørdag og helligdag. Okay, det lyder da hyggeligt. Bestiller folk så for eksempel sådan en øl her, eller tager de det mere almindelige øl? Nej, det er kommet mere og mere ind, at det er gået hen og blevet mere og mere specialøl, der bliver drukket. Vi drikker en gammel københavner fra Nørrebro Bryghus. Det er en undergæret lagerøl på 4,5%, skabt som en hyldest til den traditionelle bayerske dunkelbier. Her er maltsmagen fremtrædende, og bitterheden holdt i skak på ca. 25 IBU. Jeg siger tusind tak til min muntre ledsager og tager så ølvandringen herfra på egen hånd. Jeg må lige forbi den legendariske rutsjebane.
Trækonstruktionen er fra 1932, og forlystelsen er bygget det samme makkerpar, der tegnede Tivolis bjergrutsjebane i 1914. Højden er imponerende, 23 meter. Undervejs hilser jeg høfligt på bysten af bakkens mest berømte gøjler, professor Trebini. Han fik sin første bevilling som teltholder i 1948 og blev som indhaler, anbefaler, rekommandør. Ja, kært barn har mange navne, en legende på bakken og en forunderlig del af det bølgende tæppe af lyd herude. Højt ærede herskaber, grevskaber, klædeskaber, videnskaber og djævelskaber. Har de fiskelim i lommerne? Nej vel, giften, gaften, guffen, penge ned i skuffen. Det gjaldt om at få lukket publikum ind i gøjleteltene til festlig underholdning, og her var Trebini verdensmester. Hvis man har en længsel efter Storbritannien og britisk ale, er ølrejsen på bakken ikke lang. Ved planen møder man et forbløffende syn. Man har simpelthen parkeret en ægte rød Londonbus og indrettet en pub i underetagen. Så velkommen til London Pub. På første sal i bussen har man udsigt til plænen og en rød telefonboks, som næppe har meget en funktion i disse tider. Men den pynter og hygger. Her møder jeg ejeren Alex Holm, der byder på en forfriskning. Var det hyggeligt? Ja. Jeg kan se, du har stillet noget øl på bordet. Ja, jeg synes lige, vi skulle have lov at smage sådan en dobbeltstavt her. Mange tak. Det var vel nok pænt af dig. Nå, når du kommer på bakken, skal vi lige hygge os. Ja, det er en sort en. Skal vi hilse? Cheers. Der er meget malt her. Det er ikke så tosset. Det var dog dejligt at være her. Ja. Jamen, det er jo et britisk miljø, du har skabt her. Ja, det synes jeg selv, ja. Ja, hvad er det med den bus? Jamen, for cirka 10-11 år siden, der var pladsen ledig. Ja. Og så købte jeg pladsen, og så skulle jeg finde på at stille her. Ja. Og så tager jeg på sådan en Londonbus. Det har vi altid gået og talt om i mange, mange år. Ja. Så fandt jeg Londonbussen og fik lavet den om som bar og interiør derinde. Så det var rigtig godt. Det var da hyggeligt. Ja. Jamen altså, transporten herover, den gik med færge og ja, det gjorde det, skib. Ja. Ja, det var jeg kunne ikke finde nogen, men så en kammerat, han fandt en oppe i Oslo. Ah, sådan. Ja. Så ham og jeg, vi fløj op til Oslo. Ham manden, vi har købt den af, han boede i Skien, og kørte den fra Skien til Oslo. Okay. Vi havde jo ikke set den, så vi skulle lige kigge lidt på den. Okay, det var ubeset. Det var ubeset, ja. Yes, yes. Nå, så siger vi til ham manden der, kan du ikke køre sådan en tur i Oslos gader? Jo. Han kørte os lidt rundt derop, så synes jeg, det var skægt. Ja. Så fik vi sejlet hjem, og så fik vi bukseret den her. Men det vil sige, at den har kørt rundt i Londons gader? Den er født i 67. Ja. Og jeg kan ikke huske, jeg tror, det er 300 millioner kilometer, den har på banen. Ja. Det skal der noget til, skal ja, du for. Ja, det skal der selv, ja. Og der er siddet mange mennesker derinde og hygget sig. Jeg har været stoppet med. Ja. Og nu er der mennesker, der kommer her og hygger sig. Ja, det er rigtig rart. Det er. Jamen, hvor længe har du haft virksomhed her på bakken? Jeg har været her på bakken i 50 år. 50 år? Jeg har et restaurant her ved siden af bussen, og den købte jeg i 69-70. Altså en af frokostrestauranterne her? Ja. Jeg synes, jeg har set lidt portræt af dig derinde. Ja, det er jo blevet forvidet nogle gange, jo ikke? Jo. I tidens løb, ja. Er der nogensinde nogle ægte britter, der kommer her og siger, hvad er nu det for noget, der står der? Ja, det er der, ja. Det kunne jeg da tænke mig. Ja, vi har heldigvis, og det er jo sjovt, så fortæller vi dem historien om bussen. Den er født i 67 i London, kørt derovre massevis af kilometer, og så har vi en lille historie stående herinde med bussen, og også hvordan den er kommet til. Ja, perfekt. Ja, det kan de godt lide, England. Det er da klart. Ja. De føler sig næsten hjemme her. Det er klart. Det må de jo gøre. Så får vi en ordentlig slader med dem. Ja. Det synes jeg, det skal også for publikum. Ja. Med bussen her, der rystede de skorts på hovedet af mig. Nå ja, men det gør der nok, tænker jeg. Men det har de gjort mange gange, og jeg har overlevet det. Du er ligeglad. Fuldstændig. Du kører bare på. Det var hyggeligt med dig. Ja, i lige måde. Tak. Skål, mand. Ja, skål. I det her dejlige øl. Ja. Vi nyder en double stout for Shepherd's Name.
Det er Storbritanniens ældste bryghus, der stadig er i funktion, og man har berømte ales på repertoiret som Spitfire og Bishop's Finger. Det sorte øl er en mild stout på 5,2% med en behagelig tæt eftersmag af de kraftigt ristede malte. Bitterheden er omkring de 30 IBU. Og så en vandretur over plænen til Sommerlyst, som er et af bakkens mest elskede ølhuse. Her sidder beværteren Jan Sky Christensen parat med et glas eller to. Jo, han er vist ret god til at spotte tørstige folk på afstand. Skål, Jan. Skål. Tak fordi du kom. Ja, det er en stor glæde. Ja, ja. Den kan sagtens drikkes. Se mig en gang, Jan. Du har været her i mange år, men værtshuset er jo endnu ældre. Det er faktisk fra 1888. Ja. Og hvor mange af de her år har du været med? Jeg har været her 20 år. I 20 år. Ja, det er også flot. Og må jeg spørge, hvad var her før? I gamle dage havde vi salen dernede, okay, hvor der kunne sidde 150 mennesker. Og det er jo egentlig der, hvor syngepigerne startede i tidernes morgen. Det var sådan lidt en form for audiens, inden de kom videre på Dyrehavsbakken. Så sådan nogle som Inge-Lise Garde, Grete Sønk, Cleo har startet deres karriere her i Sommerlyst. Vi må ikke glemme Bakkens Hvile, hvor stolte kvinder stadigvæk underholder til publikums store glæde. Skål. Det er i hvert fald brun som i gamle dage. Alle gamle dage så var jo sådan noget brun malte, noget som det her. Stort set. Så kommer pilsnerøllet. Sælger du meget pilsnerøl her? Vi sælger rigtig meget pilsnerøl. Men det her Greenberger og Jacobsens Brown Ale 1883, han har gjort stort indpas efterhånden. Ja. Men det er hovedsageligt klassik og almindelig tuborg, der ryger ud af hanerne, ikke? Okay. Men folk har fået smag for det brune øl, ikke? De har fået helt klart smag for det, ikke? Ja. Altså, du har det med det her mørke øl. Når du har fået to eller tre af dem, så har du fået, ligesom, så er du blevet mættet af det, ikke? Okay, så skal en læsker. Ja. Ja, det er lige præcis. Men du kan godt huske, at det brune øl, det forsvandt fuldstændig ud af markedet, næsten. Og så var det jo, man introducerede Rød Tuborg. Rød Tuborg, ja. Og Karen Carlsberg, ikke? Ja. Hvordan har du det med Rød Tuborg? Vi har dem, men det er ikke så meget, vi sælger af det. Okay. Jeg kan huske, at vi var henne i Høkassen. De sagde simpelthen, at de solgte et utal af fustager. Ja. Nå, det er jo sjovt. Er der forskel på, hvor du ligger placeret i bakken? Jeg tror det ikke. Jeg tror, hvis jeg har haft det på fad, ville jeg også sælge mere af det, ikke? Okay, ja. Altså, hvis du tager Korsbæk op, de har kun Rød Tuborg og almindelige pilsner. Og det er altså Rød Tuborg, de knalder ud. Ja. Sig mig, er du en mand, der godt kan lide rock'n'roll? Ja. Det vil sige, at du har haft nogle rock'n'roll bands her. Har du nogen? Nej, jeg mener. Men pigtråd og sådan noget. Vi har jo her i hele august måned, har vi pigtrådsmusik hver tirsdag, ja, op på den store scene. Ja. Og det trækker. Og rigtig mange mennesker, det er de samme mennesker, der kommer hver eneste år. De drikker det samme hver eneste år, og det er det samme musik, de hører hver eneste år. Hvor hyggeligt. Skål, min ven. Det var samme dejligt besøg dig. Ja, tak. Vi nyder et glas Grimbergen dubbelt på 6,5% i belgisk stil. Bryghuset er et brand under Carlsbergs paraply, og i disse tider sat dels udbredt på danske værtshuse. Der er meget tydelig sødme i anslaget, og bitterheden er på 22 IBU. På min vandring stod jeg på andre gode værtshuse som Bakkekroen, Plænebarn og Elverdybet. I 2015 åbnede man Korsbæk på Bakken. Det var entreprenøren Torben Petersen med tilnavnet Torben Træsko, der insisterede på at opføre nogle af kulisserne fra tv-serien Matador. Selvfølgelig i fuld format, så publikum kunne besøge husen og fornemme atmosfæren fra den populære føljeton på DR. Jeg er så heldig at møde Bakkens berømte forretningsmand og Bakkens direktør, Niels Erik Winter. De ser ud til at nyde et glas. Må ikke det en Rød Tuborg for fad? Det er sikkert et dejligt sted, vi sidder. Det er Korsbæk på Bakken. Korsbæk, ja. Sig mig en gang, Torben. Der er mange, der spørger mig, og jeg siger, nu skal jeg møde Torben Træsko. Hvorfor hedder du dog sådan? Ej, det er svært at gætte, men det er jo nok, fordi jeg går i træsko. Men det er en gammel journalist, der desværre er død fra Ekstrabladet, der hed Peter Storm, der gav mig øgenavnet, kælenavnet, eller hvad du vil kalde det. Det var, fordi jeg havde overtaget revyen i 85, og så vidste jeg ikke, hvad jeg skulle skrive om, og så sagde jeg, det er jo mand med træskoene, og så er det helt fast.
fast siden, dog ikke i samme træsko hele tiden. Er du ikke den sidste overlevende teltholder? Ja, men der er jo kun én teltholder herude, det er jo mig, fordi det er mærkeligt nok, at jeg er telt, vi spiller i. Ja, ja. Så det er jo blevet om, det er jo lavet om til bygninger hen ad vejen, ikke? Men der er jo stadigvæk meget af den gamle stemning herude og så videre, og der kommer du ind bagved rundt omkring, så er der nogle rigtig sjove huse inde bag facaderne og så videre. Små nørklede ting og så videre. Er der også et garderobe under hele fundamentet der? Ikke i Cirkusrøen. Der er en kælder, hvor vi har scenetræk og så videre, og kan køre åbne lemme og få folk til at forsvinde ned igennem. Det er mest spillerne, ikke så meget publikum. Men altså. Spændende. Ja. Og det er stadigvæk en succes. Det må man sige. Jeg gik forbi, at det var noget med 90.000 solgte billetter. Ja. Godt. Er det så i 2014, du får en vision om at lave et replik til Korsbæk fra den berømte tv-serie? Ja, det er faktisk før. Det er jo 30 år siden, jeg kan ikke huske nøjagtigt. Der ringer jeg ind til Nordisk Film og ville købe kulisserne. Men det kunne jeg ikke, fordi det stadig var blæst med, og det var blevet destrueret. Der var en, der hed Børge K., der havde fået den. Man skulle bruge dem i brændeovnen. Det ville ikke se på nogen steder. Det måtte ikke bruges. Jamen, dog. Så lagde det lidt væk, og kom det ikke videre. Så var vi i Amerika i Stor Park over, hvad hedder den? Universal Studio derovre. Universal. Ja, og der havde de så lige bygget Harry Potter. Så fik jeg den igen og sagde til vores unger med mere og min kone, siger, skal vi ikke prøve det en gang til? Så fik jeg fat i en gammel direktør, som vi havde hos Arne Højer, så satte ham på opgaven, så det bedre med at skære opgaven, for det var hemmeligt, så han vidste ikke, der var ingen, der vidste, at han var ansat herfra. Okay. Så, og så gik det slag der. Vi skulle blandt andet købe området op, og det købte anonymt, så der var ingen, der vidste, hvem der var bagmand. Ja, vel, ja, vel. Jamen, så kunne jeg spørge direktøren, kan man bare komme her og købe et område op? Jamen, det kan man da. Altså, men jeg synes jo, at det er jo helt fantastisk, at der er så en visionær tilholder, som vil prøve penge i at lave og tematisere 2.000 kvadratmeter af bakken og etablere et Korsbæk, fordi det har jo løftet bakken, må man sige. Ja, og det gav jo også, undskyld, jeg siger det, måske lidt penge i kassen, ikke? Det gjorde det da. Det har betydet noget for hele bakken. Ja, det kunne jeg da tænke på. Og nu sidder vi her i grisehandlerens område og drikker en gammel undergæret brun øl. Det er mig en fryd. Ja. Det er jo hver maj, så lancerer de jo den røde tur. Skal vi ikke hilse på hinanden? Det skal vi da. Skål. Tom, hvor længe vil du blive ved med den cirkusrevy? Ja, men det betyder ikke så meget, om det er mig, der bliver. Bare den bliver der. Vi har også nogle børn, som måske på sigt har lyst til at oversætte. Vi er der i hvert fald med driften, de vores store pige deroppe, og er glad for at være der. Så. Men der er en udskiftning i øjeblikket. Ulf stopper jo til næste år, som jeg selv har meldt ud. Han fylder et rundt tal sidst, og så har han 40 års jubilæum næste år, så det er passende, så han stopper der. Lisbeth er jo ikke 20 år mere, så der sker nogle fornyelse her. Men sådan er livet. Niels Erik, sommerne her, de kan være lidt blandet, ikke? Vi er jo på en majdag, som er alle blandet i vejret. Er det slemt, hvis det er for varmt? Er det slemt, hvis det er for koldt? Ja, altså vi som en udendørspark, så er vi selvfølgelig lidt vejrafhængige. Og sidste år, der var det jo en fantastisk sommer, og der var det jo lige før, det var for varmt. Men så er det jo godt, at vi nu er en sæsonpark og ikke en sommerpark. Fordi så er vi jo mindre afhængige af vejret. Fordi nu startede vi så for det første gang sidste år med at åbne i efteråret og i juleperioden. Og det er jo også noget, hvor jeg kan se Korsbæk og jul og sne og gløk og julefrokost og sådan nogle ting. Der har bakken også sin berettigelse, så det bliver jo rigtig spændende. Og det gør jo, at vi bliver mindre vejrafhængige. Ja. Er det rigtigt, hvis jeg siger, at det er den ældste forlystelsespark i verden? Ja. Er det rigtigt? Det er fastliggende. Ja. Selvfølgelig. Og det ved vi. Ved du, hvorfor vi ved det? Det er jo fordi Tivoli og Prater i Wien, de brokker sig ikke over, at vi kalder os verdens ældste. Okay. Men I har ikke den ældste rutsjebane, vel? Nej. Må jeg spørge, er det den attraktion, som er mest elsket? Ja. Det er der, hvor der er mest kø på? Det er den mest populære. Ja. Så ja. Og så følger jeg selvfølgelig Korsbæk. Kan I forestille jer grisehandleren, den berømte grisehandler? Vi sidder jo i grisehandlerens gård. Ja. Han kunne godt have nyt sådan en her. Det er helt sikkert. Skal vi ikke hente? Hans bil holder jo lige bag ved dig. Ja, det er en dejlig bil. Tak fordi jeg måtte komme. Velkommen. Skål. Vi nyder ganske rigtigt en rød Tuborg. Det er en undergæret mørk lagerøl med tydelige bayerske rødder.
Det er en af Danmarks bedste dunkelbjerre, der frigives hvert år i maj til mange ølelskeres uddelte glæde. Styrken er 4,3%, en rigt maltet øl med behagelig bitterhed på de obligatoriske 25 enheder. Jeg ender min vandring i hulen lige over for Cirkusrevyen. Her møder jeg Bo Thomas, der er femte generation af teltholdere på bakken. Bo har her god medhjælp af den tro væbner Henrik Bjarnesen. Der er mange ølhaner i spil. Ikke mindre end 28. De store ølnationers produkter er smukt repræsenteret. Tjekkiet med godt lagerøl, Tyskland med udsøgt hvedeøl og Belgien med fortræffelige overgade sorter. Jo, hulen byder på kvalitetsøl for fad. Må ikke de flinke folk give et par smagsprøver? Skal vi ikke lige smage på denne her lyse, undergærede lagerøl? Det synes jeg sikkert, vi skal. Tak fordi jeg må komme. Jamen, du er altid velkommen. Skål, Carsten. Skål. Ja, sådan skal pilset og øl jo smage. Det må man sige. Glimrende. Bo Thomas, du er femte generation her på bakken. Ja. Det er jo helt ustyrligt. Det er helt vildt. Det er dit liv. Det er mit liv. Jeg er jo undfanget i baglokalet. Er det rigtigt? Ja, ligesom min førstefødte og min far også jo var der. Det var da romantisk. 100 år gammel historie. Vender helt tilbage til Danse Pedersen, der byggede danserrestauranten Danmark. Hvor de blandt andet skulle skjule våben i kælderen under krigen, og der er meget historie forbundet med vores familie her. Okay, og nu har du altså satset på det gode øl, og det er der meget, meget godt tilfreds med. Hvordan går det med specialølet i forhold til sådan det normale, man får mainstream? Man kan sige, at på bange er det lidt en kamp, men vi har taget kampen op, og vi har fundet vores niche. Vi har simpelthen kigget på rate beer og fundet ud af, hvad er de højst rangerede øl i verden, og udvalgt dem. Og så når folk kommer ind og siger, at jeg vil have en Tuborg, så lærer vi dem, at der er andet øl end en Tuborg Carlsberg i Danmark. Og det er en fornøjelse, når folk går efter at have været et besøg i hulen og blevet klogere på, hvad øl også kan være. Glimrende. Ja, men det er jo en fornøjelse. Jamen, skål, Carsten. Skål, Thomas. Skål. Den er meget, meget forfriskende og meget læskende. Det må man sige. Og nem at drikke, når det er en sommerdag. Det er helt sikkert. Ja, vi har mere læskende øl her. Det må man sige. En rigtig sommerøl. Det her er sommer forplantet sig i et glas. Weinstephaner Hefe. Hvis jeg siger 1042, hvad siger du så? Så siger jeg 1040. Det var fuldstændig ret. Ja. Okay. For hvad der sker i 1842? 1842, ja, det er rigtigt. Der kom pilsneren til. Fuldstændig korrekt, det er rigtigt. Det her er jo øl helt tilbage fra nærmest vikingetiden, eller et spytklat fra vikingetiden. Ikke? Verdens ældste eksisterende bryggeri, Weinstephaner. Måske næppe, som det smagte dengang. Nej, det men, har du fuldstændig ret i. Men det smager sørme godt. Så har du en kejserlig øl til mig. Ja. Holden Carolus Cuvée van die Kaiser Imperial Dark Blau. Sikkert navn, hva'? 10,5% lykke i den hals, som jeg præsenterer den for vores gæster. Sjældent man kan få den på fad. Vi kan tilbyde det. Utrolig sjældent, det vil jeg skynde mig at sige. Og så fra den dejlige by Mechelen. I Mechelen, ja. Skal vi smage på druen? Jamen, jeg glæder mig. Som et lille barn. Ja, men skål, Carsten. Gesundheit. Gesundheit. Ja, der bydes også på fine snacks, hvor øl er anvendt i marinaden. Det er faktisk for Klosterbryggeriet i Skanderborg. Nej. Som også laver øl, jo. Ja, ja, det gør de. De laver også nødder. Vi tager en lille nød. Jeg må nok lige have den igen. Ja. Skål. Og så en dejlig lille sort øl. Ja, det sorte til sidst, kan man sige. Det er en dansk produceret øl, Ugly Duck. Oprindeligt skulle det hedde Ugly Duckling, den grimme ælling, men det er nøjes med den grimme and. Laver høj kvalitetsøl og har gjort det i mange år. Søde mennesker, ja, hvad kan jeg sige andet end, det er virkelig noget, danskerne kan være stolte af, at vi har et bryggeri som det på det niveau. Så vi skal ende i vores elskede fædreland, og når det er den grimme ændling, så må det være på Fyn. Det er på Fyn. Der er ikke så meget at gøre der. Jeg glæder mig. Skål for HC. Skål, Bo. Den hyggelige ølvandring er slut for i dag, men jeg vender meget gerne tilbage til den grønne skov og de muntre værtshuse på bakken. Skål og cheers i den danske sommer.